Vi skal finde på noget mere generelt, som ikke er knyttet på en enkelt bog, og vi må fuldstændig selv om, hvad vi siger. Hvis jeg nu siger, jeg er vild med bøger. Vi har lavet det her unikke bogprogram. Der er meget, man kan bruge bøger til. Bøger er gode dørstoppere. Jeg er vild med bøger. Det er også. Hvorfor kan vi ikke sige, at bøger er gode? Bøger er fulde af gode historier. Hvis den ene siger, vi er vilde med bøger, er du også det, så se med i aften på DK4.